Åh, det gik da meget godt. Hvis jeg må sige noget, så synes jeg faktisk, at vi to udgør et ret perfekt... Kaptajn! Nu er det jo ikke fordi, at jeg vil blande mig, men det ser altså ret farligt ud. Undskyld, men det var bare... Jeg tror altså ikke, du skal røre dem. Nej, stop! Skal vi ikke bare gå tilbage? Jo.